Har du set noget? Jeg har både set en hare og så tre fasaner. Den ene er lige ved at flyve ind i hovedet på mig. Den okay. Lander 30 cm bag ved mig. Den hare, den har jeg strukket på. Det var jeg overvejede jeg ganske kort, men jeg havde et rådyr gående lige bag ved mig. Lige bag ved stigen. Jeg turde simpelthen ikke bevæge mig. Bum. Det kunne du ikke komme til at trække på. Den gik bag ved mig, og så gik den bare bagved ud til venstre. Hvor jeg ikke kunne komme til at trække på den. Derovre bag ved skuret? Ja. Jeg kunne komme til at trække på den, og så da jeg så tænkte nu den væk, så ville jeg lige være nødt til lige at rotere en lille smule for at komme til haren. Og så stak haren af. Pis! Ja. Jeg vidste, der var dyr. Jeg har den, så jeg lige løb ned og stigen den vej. Ja, der sidder sådan her hjemme. Så. Så var der lidt gang inden. Det var der i hvert fald. Jeg har set tre kokker og otte høns. Så havde jeg en flagspit til at holde mig med selskab med. Så. Det er første aften, at vi har buet på Læsø. Og jeg har skudt en kok, og Michael har skudt en kok. Torkel har set både hare og rådyr og også en del fasaner. Så men, nu skal vi have se, hvad Henning han har bedrevet. Jamen jeg ved jo ikke, hvordan sikkerheden med sådan noget. Jeg ved, hvordan det er med et havlengevær, ikke? Men I selvfølgelig bliver stået ikke at skyde hinanden her. Vi står jo tæt, men skal vi stå op på foran, eller? Nej, I står her langs reglingen, vil jeg tro, ikke? Ja. Nok, kan I komme til os? Det kan I godt, den kan godt komme over reglingen. Ja, det er også op. Og så ved jeg ikke, om hvordan det er. Altså, vi sejler til dem nær. Det er jo tit, så... når du så kommer tæt på dem, så letter de jo. Skal I helst skyde dem på vandet, eller hvad? Det er en fordel på vandet. Fordel, ja. Fordi målet er dobbelt så stort, når så først de lige kommer i luften. Ja. Nå, men jeg skulle lige til at sige, det kan lade sig gøre i luften. Men det kan I se, det her kommer... De flyver ikke stærkt, når de starter ud. De flyver ikke stærkt, når de starter ud. Prøv at se, jeg gør som jeg plejer. Hvis vi så skal lave om i den plan, at jeg for eksempel skal slække helt af, lige før vi er ved at være så tæt på, at de vil let. Det må vi se, men nu gør jeg som vi plejer, når vi sejler med havnskytter, ikke også? Og så kommer vi... Det er den måde, vi kommer tættest muligt på. Fordi der holder vi egentlig farten helt op til fuglen der, og så slækker vi først af. Lige før de letter, hvis vi ellers er så tæt på. Og tit så kommer de jo rigtig tæt på sig. Okay. Men det hele er jo bevæget, ikke? Skive bevæger sig, fuglen bevæger sig, så det bliver spændende. Det bliver en udfordring. Jo. Det er en afgang, venner. Ja. Glæder jeg. Det bliver sjovt. Spændende. Det bliver vildt sjovt. Ja, det var det. Mega, han er klar, kan jeg se. Du har skudt dig ind på fasanen i går. Så. Ja, i går også. Så du var også en Læsø-bo, ja. Der er Henning i høj søgang. Ja. Det kan vente med, at han står og brækker sig her. Ja, der er jeg da også, der er paparazzi på pletten. Så kommer du sgu på Facebook. Jeg er ikke på vejen på fotografen. Nej, der er lige billedet ud her. Vi skal lave vores lille årlige film der, når vi har sådan en weekend her. Her har vi Hennings første edderfugl med boom. Den er lige klippet herude i de ydre svingfjer. Det var nok til, at den ikke kunne lette. Og sammen med den anden vinge. Så det var nok til, at vi lige fik den. Der har vi skytten. Den glædelige julegris. Der sidder en mand, der lige har skudt et rådyr. Hvor vi hen og snakker med ham.
der kommet svejshunde før. Ja. Og skal finde Torkels dyr. Ja. Forhåbentlig da. Det er gået 25 meter og har lagt sig. Ja. Og så er vi nok kommet til at rejse sig for Sårlejt. Ja. Men, det er fornuftigt. Men tør vi prøve? Ja. Det er godt. Den ligger lige det tæt derinde. Prøv at vente lidt, Torkel. Det var flot, Jørgen. Det er Torkels dyr, han lige har fundet. Kan du prøve at gå og bære den her ind af? Det var rigtig flot. Så du kommer og bærer den af vejen her. Bare slæve med hunden der også. Ja. Bare kan gå den lige mod... Yes. Rigtig flot. Rigtig flot. Det er godt. Det var godt. Tak for det, Jørgen. Velkommen. Det var så let. Flot. De ringer bare igen. Nu bliver Torkel glad. Så har vi været på jagt i 2 dage. Og vi har skudt dyr og 3 fasaner. Katten har snuppet den ene. Og en edderfugl. Og vi har haft meget stor hjælp af Jørgen. Han har fundet dyret for os. Kom så med. Ja, det er godt. Der er ikke mange, der har hund med at buge, jeg vil. Kom så med. Ja. Kom så med. Ja. Kom så med. Flagt. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Så godt. Tak. Tak. Sådan, Henning. Skyder nice. Man. Så skyder man fasan. Er den død, eller hvad? Den er helt færdig. Ja, det tror jeg. Wow. Hvad siger Mikkel? Hvor det ser ud på ham? Nice. Shit, man. Det er vi sgu udkendt. Nej, shit! Det er anden gang, jeg har været med til, hvor vi bare går lige ret ud og skyder ind. Altså, at han kan skyde med bue, det er der ingen tvivl om. Det ligner, man har hugget hovedet med en økse. Ja, det... Kom dyrt herop. Hvad fanden? 4 styk. Jeg trukker på det ene på... Ej, det var lige langt nok væk. Kommer går helt og går på vejen rundt omkring hele stykket. Så kommer jeg med dårlig vind gået ned ad vejen. Hvad satan, der står faktisk 2 dyr. Nå. Jamen, jeg prøver lige afsnit, men det var 40 meter, så sætte pinden op på 40 meter, så trak jeg og sagde, nej. Han er ikke sikker på det før, for jeg går ikke rigtig afstandsmålet, kunne ikke række ind til dem. Så sagde jeg, det, jeg sætter mig bare og venter, til de kommer tættere på. Så lukkede de mig og gik. Så rejser jeg mig op, så tager jeg 5 skridt, så står der kraftedende dyr på 20 meter fra mig, jeg ikke har set, for jeg sidder og holder øje med de 2 andre. Så går jeg band over det, så støder jeg dyret, lå herovre med mig dig. Så tænker jeg, så får du et, men det er ikke kommet herop, så. Satans også. Nu rummer 2 fine store lamme. Men sådan det. Jeg havde en kop, der gik lige hernede. Han var jo på midt på græsplænen der, nåede ud til hjørnet. Så der kan jeg lige stoppe. Jo. Det jeg gik ud, der stod han lige rundt hjørnet der. Så gik jeg bare videre som. Tænkte, så går han nok rundt her. Ja, vi gjorde han også. Jeg tror, det er ved at være lukketid nu, så. Ja, det er lukketid. Nå, men vi gør det at forsøge. Ja. Hvad har vi skudt? Jeg har skudt 4 fasaner. Du har skudt en. En. Mikke har skudt en, ikke? Mikke har skudt en. Har Torkel skudt nogen? Nej. 6 fasaner og dyr. Ja. Og nederfugl. Ja. Ej, det er det bedste, vi har lavet nu. Det er det. Så.
Så gør vi bare dobbelt godt næste år. Så er et par vellykkede bujagt, der er overstået. Vi har fået en edderfugl. Vi har fået 6 fasankokke. Der mangler en her på paraden, fordi katten har været her. Og så rollarm. Lille rollarm. Dejligt dyr at få skudt væk. Så det er bare en super weekend her. Ja.